Så er jeg pausekloven. Ja, stop. Lige 2 sekunder. Der. Okay, du må gerne falde på knæ nu. Du skal gå rundt om mig, vil du ikke det? Nå, jeg regner først med at gøre det bagefter, du falder på knæ. Nå, okay. Vi kan også gøre det nu. Så har vi 2 optag. Så gør det nu, og så når du kommer rundt, så falder jeg på knæ, og så står du lige for. Okay. Okay? Ja. Og det er vådt af helvede til din fede sol. Kan vi ikke lige tage den en gang til? Nej! Kør. Det er lige foran dig. Lige foran dig, sådan. Fik du? Det er fint, ja. Ja, lige flotte. Hvad? Så flyver man ud, og så flipper jeg. Det gør jeg. Han flipper. Han losser dig i løgn. Okay, det der har jeg med. Er vi klar? 2 sekunder, jeg skal lige holde kameraet stille. Hvor helvede.